Det er nu blevet tid til, hvis din mor var sorte pære. Goddag, din sviskeskurk. Ja, jeg så godt, du tog de økologiske svisker, der lå i skuffen den anden dag. Regner selvfølgelig med, at du betaler det, du skylder tilbage. Med sviskerenter selvfølgelig. Ses på grillen. Knus, mamma. Du skal have lasagne til aften, min dreng. Husk at købe noget hundemad til Silver. Vi ses i aften. Knus, mutipulmand. Hej, fjollebarn. Jeg vil gerne have en indkøbsseddel fra jer, så jeg ved, hvad I ønsker og hvor meget. Lys, mor. Far vil gerne have en af jeres sugemaller alligevel. 3 gram muti. Du skal have lasagne til aften, min dreng. Den har vi vist haft. Undskyld. Hej, lille mand. Hvornår kommer du hjem? Belle har lige været op og toppes med en odder. Hejsa. Jakob tænkte lige. Man bruger ikke brugte vielsesringer, og der slet ikke, når det ægtepar, der har båret dem, blev skilt. I må finde en ny og mere genial idé. Tattoo måske. Eller andre arvesmykker fra nære pårørende. Knus, mor. Hej, Tulergøj. Vil bare sige, at jeg tager med til Ibiza i år. Jeg har fundet en badedragt, der dækker næsten alt appelsinhuden. Hilsen, hot mom. Du får ikke lov til at passe din lillebror igen, hvis du ikke skifter hans ble. Så klamt. Det skal du huske. Vil bare fortælle, at min ørering hang nede i opgangen. Lidt skadet, men kan bruges. Hurra! Hej, skat. Har endelig fundet ud af, hvad knockout betyder. Du kunne da godt have sagt, du er låst ude. Vi har jo en reservenøgle.